Goddag og velkommen til den 17. december. I dag får vi besøg af Michael Pihl. Hver jul arbejder den i en båd, hvor vi sælger brændemælde. Det er et skønt hjem, fordi der er bare plads til alle. Det er lige meget om du er dansk, eller tysk, eller norsk, eller finne. Eller du er høj, eller lav, har briller, eller frøgne, eller rig, eller fattig. Du kan sagtens komme forbi og få en gratis smagsprøve. Selvfølgelig med mindre, det ligner George Michael, så siger vi gå væk, gå væk, gå væk, gå væk. Min chef han er også rigtig god, han klapper mig altid på hovedet og siger, at jeg laver et godt job. Du er dygtig, Michael, du er dygtig, Michael, du er dygtig, Michael, siger han. Det er også bare fordi jeg elsker at stå og råbe, der er gratis smagsprøve. Nogle gange kan jeg gå helt lige selv svinge, når jeg skal råbe, der er smagsprøve. Gratis smagsprøve, gratis smagsprøve. Kom her for gratis smagsprøve, gratis smagsprøve, gratis smagsprøve, gratis smagsprøve. Smagsprøve, smagsprøve, gratis smagsprøve. Smagsprøve, smagsprøve, smagsprøve til alle. Smagsprøve.